alle sammen. Velkommen til en ny video. Så bliver det den her tid på året, hvor at det nye GoPro Hero 11, det kom på gaden. Og hvad hedder det? Det kom for cirka en uge siden, men jeg har lagt syg, og det skulle også lige hjem. Lige ved første, så vil man jo tænke, at man har fået en gammeldags madpakke. Ikke? I sådan noget fint brun papir. Men lad os prøve at unbox den her engang. Jeg håber, at lyset og det hele det er i orden herinde. Det er lidt svært, fordi nu er det mit nye kontor. Jeg har slet ikke fået gjort noget ved det endnu. Jeg beklager om min stemme og sådan noget, hvis den er helt mærkelig. Fordi at, jeg har som sagt lagt syg, og det er bare blevet hårdt ramt af årets efterårsinfluenza her. Men nu er jeg nogenlunde på toppen igen, så det er meget lækkert. Men sådan et stykke fint brun madpakkepapir her får man det simpelthen i. Og så er det her. Og det her, det er jo min gamle tier. Det er jo ikke engang et år gammel, men jeg har lige solgt det andet. Jeg havde faktisk to, men jeg har lige solgt det andet, fordi nogle gange der bliver man nødt til at sælge noget, for ligesom at få plads til noget nyt på den her kanal her. Vi kan jo starte med lige at... hvor lækkert. Jeg elsker det bare. Nye ting. Og det var jo sådan, at jeg gik jo og ventede på min pakke, og så kunne hjælpe med, om de ikke skriver, at den er leveret. Og så går jeg ud og kigger, og så er den bare ikke leveret, og så er den bare leveret til et helt andet sted. Og det var så et firma, den var leveret til. Men heldigvis, så fik jeg ringet til dem, og de fik hentet den, og de kom med den, og hold nu, bit mand. Men her er den, i den her sorte, fine kasse her. Og det er sådan set sådan, det er blevet med dem jo. De sidste 2-3 generationer, der er den kommet i sådan en sort kasse her. Så åbner vi op. Ja, så er Pelle der lige igen der. Så åbner vi op for den. Til dem, der ikke ved det, til dem, der er nye her for eksempel, så er jeg jo kæmpe fan af det her GoPro. Og jeg har jo altid haft sådan et kamerahus her, man kunne sætte på. Og så har jeg altid brugt det sammen med GoPro'et. Og hvad hedder det? Det er stort set alt det, jeg filmer, det bliver filmet med GoPro lige på nær. Hvad hedder det? Det, jeg filmer her, det bliver så filmet på mit Sony ZV-1-kamera. Og der er ikke noget af det her, der er sponsoreret eller noget. Jeg har fuldstændig selv købt det. Men jeg bestiller det over ved GoPro, når jeg bestiller det. Fordi at så bliver det sendt nede fra The Netherlands. Og det gør jeg egentlig, fordi så subscriber jeg inde på GoPros abonnement. Og på den måde, så får jeg det billigere. Og så har jeg også, hvad hedder det, altså sådan en replacement-garanti, sådan at hvis jeg smadrer det, så får jeg et nyt, no questions asked, og alt det her forskellige tam-tam her. Men her har vi det, og vi kan jo lige prøve at pakke det lidt ud og sådan noget der. Kom nu da. Ej, det var da irriterende. Sådan. Kan man høre det her? Ej, det kan man næsten ikke høre, tror jeg ikke. Og så lige det. Og så lige det værste. Her er det simpelthen. Og det nye Hero 11 her. Altså for det første, så kan man sige, at det du får med i kassen, bare lige for lige at tage det. Meget hurtigt. Det er nok ikke så super duper interessant, men altså, du får selvfølgelig sådan en til at spænde det med. Du får sådan en her med, så du kan sætte det på en hjelm eller et surfboard, eller hvad fanden du nu kan. Så får du sådan en dimmer her med. Dem har jeg efterhånden mange af. Så får du et opladerkabel med. Der har jeg så sådan en dual charger her, som jeg bruger. Og så får du for første gang deres Enduro batteri med. Og det er jo det her nye GoPro batteri her. I stedet for det gamle batteri, der var sådan her, så er det nye kommet til at være sådan her med hvid på i stedet for. Og det er fordi det her, det nye hvide i stedet for det gamle her, det er deres nye Enduro batteri. Jeg har også tidligere snakket om det i en video, og jeg begyndte sådan set at købe dem hjem i stedet for de gamle, fordi de kan holde til meget vildere kuldegrader og så videre. Her i Danmark, der kan vi godt have lidt noget
vibvejr med noget kulde og sådan nogle ting og sager. Især den tid, vi går i møde nu. Og der holder de batterier her altså noget bedre. Her har vi så det nye. Hvis du tager og lige smider det op ved siden af det gamle, så ligner det jo stort set, eller ikke stort set, undskyld, det ligner fuldstændig. Lige på nær, der står 11 i stedet for 10. Og det samme heromme batteri, og det samme bag ved med skærmen. Det hele, det ligner sig selv fuldstændig. Man kan sige, at det som er i det, når du lige får sådan et nyt kamera her, det er, at du skal lige opkoble til din GoPro, hvad hedder det, altså appen på din telefon. Og jeg kan lige hurtigt prøve at se. GoPro Quick App hedder den. Og der, hvad hedder det, der smider du simpelthen den op sammen med, når du starter det op første gang. Og der skal du simpelthen sørge for, at der er masser af power på det batteri. Så nu gør jeg egentlig bare det, at jeg lige tager et helt, hvad hedder det, nyt batteri, og så prøver jeg lige at få startet det op her engang. Så når du har startet det op her, så kommer der så frem på skærmen herovre, at du lige skal gå ind på appen og connecten og alt det her. Og så connecter man den, og så spørger den, om du vil sørge for, at det nyeste software ligger, og det siger selvfølgelig ja til. Så står der connecting til wifi, må den forbinde til mit Hero 11 Black, og den har allerede fundet det. Så siger ja, det må den gerne. Så connecter den, så siger den continue to update, siger den så. Det er nok lidt nemmere, at jeg bare siger det i stedet for. Continue, og så agree. Og så siger den så, så går den i gang med at opdatere her. Og det går sådan relativt tjep. Ikke ligesom i gamle dage, men det går rimelig hurtigt, og så står den bare herovre og loader. Noget af det, der måske lige er værd at nævne, det er blandt andet noget af det, der står her på kassen ude på siden. Det er ikke noget, jeg normalt går så meget dybden med på min normale videoer, men det, der er i det, det er, at... og nu bipper det løs hernede, det kører bare. Men det, der er i det, det er, at det er et kamera, der kan køre helt op til 5,3K 60. Det kan køre 4K 120, 4K 60, 30 og 24, tror jeg, det er. De har opgraderet det sådan, det kom helt op på 27 megapixels. Det er vandtæt ned til... Ja, 10 meter står der her. Der er time warp på, timelapse. Du kan køre 1080p livestreaming. Der er den nye GP2 processor, som også var i den gamle 10'er. Den er kompatibel med deres mod. Den der media mod, som jeg ikke har mere. Jeg har solgt den. For at være helt ærlig, så har jeg solgt den. Jeg gad ikke at bruge den. Jeg synes, det var noget bip. Altså noget virkelig bip, fordi du skulle have kameraet ud for at så skifte batteri og putte det i igen. Jeg beklager lige lidt pille i baggrunden. De kører med det, der hedder HyperSmooth 5.0 på det nye, og det var 4.0 på det gamle, og det skulle altså gøre, at det var endnu bedre. Men i forhold til at lige at prøve det af hele af på kameraet og så videre, der regner med, når jeg får det bedre, og jeg kan komme ud lige at prøve det af, så går vi ud og prøver, og så laver jeg sådan en testvideo, om jeg synes, det i virkeligheden er bedre end 10'eren. Og så skal jeg enten have en 11'er mere, eller bare nøjes med at have den 11'er, og så ikke 10'eren mere. Ja, ellers så er der webcam mode på det. Det kan man også bruge. Og så er sensoren faktisk en lille bitte smule større på det nye her. Og de har så ikke rigtig skrevet på kassen, hvor stor den nye sensor er. Men det kan man sikkert gå ind og også læse inde på nettet. Jeg deler jo bare med jer, når jeg får noget nyt. Ja, men det er i hvert fald det. Men lad os prøve at kigge nærmere på kameraet nu, hvor det er startet op. Når du får dit nye GoPro Hero 11, så står den i det, der hedder Easy Mode. Og det er simpelthen til folk, der bare aldrig nogensinde har haft sådan noget her mellem hænderne. Så kan de vælge at køre med Easy Mode, og så skulle det hele være lidt nemmere at finde ud af. Jeg plejer altså at gøre det, jeg kører den op på Pro Mode, fordi det har alle de andre også, jeg har haft. Og nu har jeg efterhånden haft nogle stykker. Jeg har haft 8'eren, jeg har haft 9'eren, jeg har haft 10'eren, og nu har jeg 11'eren. Så det er min fjerde model inden for GoPro, jeg får her. Og man kan sige, at nogen vil måske sige... Ah, hvor er det kedeligt, at 11'eren ligner 10'eren så meget. Men det, der i virkeligheden er i det, det er jo, at når du har alt dit accessory og sådan nogle ting, så er det altså bare mega, mega fedt. Det der med, at du har de gamle kamerahus, du kan putte den i der, så du ikke skal til at bruge en masse penge på en masse nyt. Det, jeg kommer til at skal gøre nu, det er, at jeg kommer til at skal sidde lige inde i de forskellige funktioner, der er. Jeg kan se, at menuen er lavet helt om på den og sådan noget, så det er sådan rimelig crazy. Men hele... Det hele er på telefonen nu, så jeg kan faktisk stort set sidde og styre den herfra nu med at trykke start og stop og vælge, om det skal være foto og hvad den skal stå på osv. Lige nu der står den som standard
på 5,3K30, og så white. I hvert fald så er den fuld good to go. Fuldstændig good to go her. Den er mega klar, som man siger. Så nu skal jeg egentlig bare sidde og lege med alle de forskellige funktioner, der er i det og så videre. Og lige slå alt det der fra, med skærmen selv går ud og sådan noget. Jeg ved godt, det er strømbesparende, men det er ikke noget, jeg synes er så fedt. Så alt det skal jeg sidde og lege med. Førstehåndsindtrykket af det, som I lige kan få med i dag i den her video, det er, at virkelig, virkelig fedt lille kamera. Det er jo et powerhouse uden lige det her. Jeg var mega glad for min 10'er, og stadigvæk mega glad for min 10'er. Det der lige er her, for øvrigt skal jeg også huske at nævne, det er, at i stedet for 8-bit color, altså 8-bit farver, så kører de 10-bit farver nu. Det vil sige, at før der var 16 millioner et eller andet forskellige farver, nu er der en milliard, eller en billion, eller hvad fanden var det, de sagde inde på nettet. En milliard forskellige farver. Det vil sige, at den er helt op at køre fuldstændig farveskalaen på fuld smadret, så når du kommer ud, så skulle du få meget mere altså detaljer med, og så videre, og så videre. Og det er jo en af de ting her i Danmark, det er, at vi har meget skiftende vejr med sol og grå, og så videre, og så videre. Og der er mange forskellige farver, hvor i mange varmere lande, jamen der er palmegrøn hele året rundt. Her i Danmark, der er den grøn, og så kan den være gul, orange, rød osv. osv. Og det er en af de ting, der er mega fedt med den, det er, at den får bare det hele med. Men det var det nye kamera her. Vi skal nok få masser af tid til at teste det nye kamera her, og jeg håber 100% I vil følge med. Og hvad hedder det, jer der ikke abonnerer, som er faldende over videoen, hvis I synes det var fedt, og I gerne vil se meget mere til sådan noget GoPro her, 11'eren og alt det nye, jeg har fået, så husk at abonnere hernede. Husk at give videoen en like, hvis I synes det var fedt. Jeg elsker at lave de her videoer her, og ja, så er det egentlig bare det. Vi er næsten over på 200 snart abonnementer, så det kunne bare være mega fedt, hvis I vil hjælpe mig derop. Og ja, så vil jeg blive mega glad i hvert fald. Men god dag, god aften, og så husk at skrive ned i kommentaren, hvis der er et eller andet specifikt, I godt kunne tænke jer at vide om det. Og så ses vi bare til næste video. Hej med jer.